Yes, god aften. Den er 6:15. Kameraet er tør for strøm. Jeg vil uploade 2 elbilvideoer. Så der er mange smarte elbiler. Jeg kan se det, når jeg cykler ned til Lidl og Netto om aftenen. Der kommer alle mulige smarte biler summende med LED-lys. Ligner sådan nogle fremtidsbiler, sådan nogle sci-fi biler. Computerspil, de er meget smarte. Det sidste par år, jeg har lagt mærke til mig nu. Fordi jeg laver det her bilvideo, og lægger også mere mærke til, hvilken biler der er på gaden, og hvad vi holder rundt omkring. Og jeg kigger på biler, der holder parkeret. Og der kører, så om jeg kan genkende nogle af dem. Så, jeg har også lige spist 250 gram ostevarer i dag. Saltlakrids. I går har jeg spist 150 gram ostevarer, så har jeg så spist et halvt kilo ostevarer chips. Så lad os sætte noget mad over. Så posen ligger nu, jeg har spist den der sugar mix i dag. Og kæmpe pose ostevarer med 50% ekstra. 210 gram her. Så lad os få noget mad med maven. Så gem de her to store, det Lidl, der har de her 5 for 35, de smager som rigtig frikadeller. Så jeg har så også købt det andet, jeg har købt rugbrød og leverpostej. Også en ekstra leverpostej. Også købt, i går købte også den der, koster 40 kroner sådan en. Også købt rødbeder og sådan noget. Lad os, jeg skal bare lunes. 95 grader, lad os få det smidt ind i ovnen. Det der i hvert fald. Det synes jeg kun lige skønneris. Og det gode, som man godt kan lave, bare jeg har en i fryseren. Man kan godt bare lave sådan en her. Og så sådan en god plat ris. Så det smager fint nok. Man kan også sådan to her med noget kartoffelsalat. Det også smager godt. Så nu er der ikke noget, jeg har vasket op. Så det er så torsdag i morgen. Det bliver en varm dag igen i morgen. Så fredag morgen kommer min førtidspension. Der er på enkelte regninger, der bliver trukket. Og nu der bliver næsten 5 uger, der bliver trukket på min MobilePay. Så der skal altså være, der er der ikke nu. Lige nu er der under 1 krone. Så skal jeg faktisk være 500 på min bankkonto. Jeg bruger til husholdning altid. Det er altså trukket næsten 500. Så snart min det er bare lidt åndssvagt, at de trækker regninger samme dag i penge. Det skulle selvfølgelig have været den første, der gør det så. Og husleje og andre ting, de blev trukket den anden. Det skulle selvfølgelig blive trukket samtidig med det, så jeg lige har noget tid til at flytte penge rundt. Det kan jo ske, at min pension er forsinket, jeg ikke lige kommer om morgenen, fordi der er nogle tekniske problemer. Jamen så er der jo ikke dækning. Jeg har fået noget hårdt, så det kan faktisk være 500 på min bankkonto, jeg bruger til husholdning. Så det må lige gå over, og så skal der også være over 15.000 på min lønkonto, så der altid er dækning til 1 måneds regning. Det skal være 1.000 kroner på min bankkonto altid. Det er lidt over 1.000. Så altid over 15.000 på min lønkonto. Så der, hvis nu min førtidspension ikke kommer, der er dækning på min husleje og regninger og sådan.
her sidst på måneden her. Det kan være, at jeg får et ildbefindende, jeg får hjerteproblemer og sådan noget. Jeg falder om på vejen, og så bliver jeg, nogen, der ringer i ambulance, og så bliver jeg kørt til Herlev Hospital, og så er det så få dage før, og så er det sådan noget, min førtidspension ikke lige kommer fra en af. Jeg ligger på hospitalet, og sådan noget, så kan jeg jo ikke se, og så er min regning altså ikke tænkt. Så kommer jeg altså hjem til en lejlighed, der er opsagt. Så er jeg, hvis jeg skal ligge på hospitalet 14 dage eller 3 uger, jamen så er jeg nærmest, så er jeg blevet hjemløs. Mens jeg ligger på hospitalet, så er jeg nået at blive hjemløs. Fordi jeg har været heldig, at min førtidsperson måske stopper samtidig med, at jeg var på hospitalet. Sådan nogle ting kan altså ske. Og så hvis jeg ligger 3 uger på hospitalet i måneden, jamen så der er ikke nogen, der klager, der jeg har ikke nogen familie og sådan noget. Så har mit boligselskab været med en låsmed. Så har jeg været med en låsmed, og så kommer hjem, så hele min lejlighed, så har de smidt alle mine ting ud. Ej, det smed ikke ting, de kørte ting på en eller anden lager, og så skal man betale 20.000 kroner for at få. Så skal man betale for, hvad det koster at flytte ens ting. Det kan man nok ikke. Hvis man ikke betaler til husleje, kan man nok ikke betale 20.000. Så mister man alle sine ejendele og indbo. Ej, så man kan få lov til at hente sine personlige papir og tøj og sådan noget. Nogle ting kan man hente. For eksempel en rygsæk af tøj og lidt. Så ikke ud over det, folk bliver hjemløse. De mister altså også alle deres ejendel. Deres fotoalbum og deres eksamenspapir og alting. For deres liv, når de er arvet for deres familie og sådan noget. Så det er ikke bare det, at de mister alt, hvad man ejer har, også når de er hjemløse. Så det er nødt til at have nogle penge i banken, fordi det kan godt være, at man er uheldig, at man bliver hjemløs, hvis man så mindst, så man har 30-40.000 i banken. Det kan godt være, at man mister sin mobil og MitID og kontokort, og så kan godt være, at man sidder på gaden, og så bedre, at man har 40.000 i banken. Ja. Jeg mener, hvis hele ens liv falder fra hinanden, og man mister alle ens papirer, bankkort, hævekort og mobiltelefon og MitID, så er det altså bedre, at man har 40-50.000 i banken, selvom man har ikke mulighed for at hæve de penge. Fordi man er jo registreret på fingeraftryk. De kan jo finde ens, de kan tjekke ens fingeraftryk. Og de har jo fingeraftryk og foto. Så må det kunne lade sig gøre på en anden måde, gendanne ens identitet på en måde. Så må jeg bare rundt ind i København og uden nogen som helst papir. Der er nok nogen, der kan kende mig fra min YouTube-kanal. Jeg hedder John og sådan. Nej, det er jo nok nemmere at være, hvis jeg bliver hjemløs i København, der er nogle unge, der kunne genkende mig, som giver mig en 20'er til noget cola, lille og brød og sådan. De kan huske mig fra YouTube, dengang de var unge. Og det var mange på TV, jeg havde blevet hjemløs. Og rundt ind i København, uden tænder der. Og begyndte at drikke igen og sådan. Så nu til at spare nogle penge op i banken.
Bare for at have nogle penge, jo. Stikbord. Jeg har lidt over 2.000 på mandag, når jeg betaler regningen, så gemmer jeg altså 1.000 kroner, inden bliver gemt. Og jeg mangler ikke noget nu, fordi jeg har købt toiletpapir i muligt mærket. Jeg har købt jo for over 1.000 kroner. Så jeg har toiletpapir, men jeg er ikke sådan... Det blev brugt jo. Det blev brugt i løbet af måneden. Der er altså lang tid til 1. november. Så. Jeg må prøve at gemme sådan 1.000 kroner hver måned. Altså gemme 500 kroner, når min YouTube-penge kommer. Og 1.000 af min førtidspension, sådan noget lignende. Så er den 1.500 om måneden. Så jeg skal så sætte bare op på gennem 3.000 om måneden en gang. Det er ikke så langt frem, fordi jeg skulle så bare have, ja, skal jeg så bare have 4.500 om måneden, så kan jeg jo så gennem 3.000, og så er jeg så 1.500 til mad og husholdning og så. Det kan jeg ikke gøre det for næste år, men jeg gør det fra 2015. Men jeg selvfølgelig ikke, hvis min husleje stiger flere tusind til 7-8-9.000 om året, så kan jeg selvfølgelig ikke gøre det. Så det jeg må tænke på, bare at flytte en lille etværelses. Nej, jeg købte ekstra rugbrød, masser af rugbrød i fryseren. Så er der ekstra rugbrød her. Der er en frisk leverpostej, der er to af de her. Der er to ost. Løbostøj, der er en ekstra syltetøj. Det der. Så min gamle mor kommer med to mere sådan her snart. Ej, der er masser af alt muligt i fryseren. Det er ost, der får. Også brød her i. Og det er alt muligt mærkeligt her i. Og det er også en pizza. Det er en skøt til her pizza. Der er alle mulige brød, der ligger der her. Jeg skal ikke tage noget af det væk. Der er masser af brød her, der skal spises. Lige noget toastbrød deroppe. Jeg tror ikke, der er plads. Jeg skal spise noget af det der brød. Rugbrød. Så er der en pizza her. Så. Jeg vil lige lægge mig. Der er sikkertvis nu. Den er 18.30 om 1 minut. Så det lige ved at komme op om 1 minut, så lad os stoppe videoen. Dejlige frikadeller her.